Godt. Næste kamp, og det er jo så mod Brentford. Og det er lige nu et af topholdene i The Championship. Så ingen tvivl om, at det bliver en... Det kan godt blive en rigtig svær kamp, det her. Jeg tror ikke, jeg har nogen forhåbninger om at vinde decideret. Spil en god kamp sidst. Og vi kan sagtens vinde her. Men jeg tror ikke, vi skal håbe det. Eller tro det. 100%. Men vi kan sagtens vinde. Jeg har holdt til noget bedre end det her. Og netop medierne sagde, nummer 10 til at starte med. Og sådan noget. Nej. Op og kæmpe. Der var det sjovt. Det er også det, bestyrelsen kræver. Så derfor skal vi kæmpe for det. Brentford ligger nummer 5. Og sige, hvis vi begynder at tabe mange flere point nu, så begynder vi... der er straf til os. Sådan. Hvem tager? Doyle. Sådan. Tommy Doyle scorer til 1-0. Nu skal vi gerne lige... 7. pladsen. Så er vi tilbage igen. Det vender. Det er et vendepunkt. Så pres nu noget mere. Sådan der. Doyle, skip. Hvorfor spiller han lige ind i foden på ham, mand? Kom nu. Overlægger. Så er det afsted. Nu begynder Brentford at presse os lidt, synes jeg. Det sker ikke så meget lige nu. Kom nu for langt mere. Kom så. Ja. Lenny, skip. Nej. Det er meget til. Nu falder vi helt til 11. pladsen. Altså, er du ind over med den? Linehan. Sådan der. Derek. Linehan. Jeg kommer på 7. pladsen igen. Det er lidt... Det er meget tæt tabel det her, det må jeg sige. Jeg tror alle slår alle lige nu. Det kan jo både til være til vores ulemper fordel. Selina, du ryger ud. Terry Kitten. Michael Fowler. Kom også ind. Og Oliver Skip ryger ud til Scott Kopp. Kom så. Måske det går lidt hurtigt hjem de her kampe, men det... Vi skal gerne videre nu. Altså, 50 afsnit er vi kun nået til 2023. Så 61 er vi i gang med. Ikke? 61 er sjovt, det må være. Fowler! Var der sejt? Ja, det var der. Jo. Nu er der jo koncentration. Vi går ned i meget defensiv nu. Vi skal bare parkere bussen fra delen. Kom så. Hold den nu. Sådan der. 2-1, mand. Vigtig sejr. Sindssygt vigtig sejr. Nu begynder det at vende. Det er jo godt, at lave lige nogle taktiske ændringer. Gik væk fra det her genpres. Vi genpressede hele tiden. Vi var alt for offensivt i vores presspil. Det har jeg sat lidt tilbage. Jeg spiller med offside-fælder. Jeg spiller med lidt lavere, ikke så høj en linje. Altså, vi står lidt dybere nu. Og det hjalp faktisk en hel del. Siden jeg lavede det, så tror jeg faktisk, vi vundet. Så det var fantastisk. Ja. Nu ender vi som nummer 7, lige her efter 12 kampe. Hvilket er jo fantastisk godt.
hvis vi ser på statistikken her på øverst i skærmen, der kan vi se, at var hele der vendt på 14. pladsen, 10, og så på 7. nu. Det er noget rutsjebanetur, vi er i gang i her. Godt. Det var så de kampe. Nu er der en landskampspause, det vil sige, der er næste afsnit, så er der iransk landsholdsfodbold, hvor vi skal spille mod Indien og Qatar. Og jeg tror faktisk også, vi kan spille os videre fra VM-kvalifikationen i de her kampe. Det mener jeg i hvert fald. Jeg skal lige have tjekket op på det. Truppen er udtaget, og vi er klar til at møde Qatar og Indien i VM-kvalifikationen for Asien. Vi ses i næste afsnit. Tak for nu. Hej hej. Hej, og hjertelig velkommen til endnu et afsnit. Et afsnit, hvor vi skal spille mere landsholdsfodbold for Iran. Det er jo altid lidt sjovt at se de her mærkelige lande, man ikke lige når vi spiller imod og spiller med. Vi spiller i den VM-kvalifikation Asien i gruppe 3, hvor vi er i gruppen med Qatar, Indien, Turkmenistan og Nepal. Og i dag der skal vi møde først Indien, og derefter skal vi møde Qatar. Det er en runde, hvor jeg faktisk tror, vi kan gøre arbejdet færdigt, hvis vi vinder Indien over Indien og Qatar, så tror jeg faktisk, at vi måske er videre. Skal I prøve at se? Jeg tror, der er... Jeg ved faktisk ikke, hvor mange kampe der er. Okay. 12... Nej, det er ikke den der. Der. Må jeg lige prøve at se? Nå, det var lige meget. Der er 5, det vil sige, der er 8 kampe. Og... Ja, men det gode vilje, så kan vi kvalificere os videre allerede i den her, eller i dag. Hvilket jo selvfølgelig gerne vil være... Det kunne være mega fedt allerede for den afgjort at komme videre i vores kvalifikationsrunder. Og se, hvem vi skal møde næste gang. Det er ingen tvivl om, det bliver svære, hvis vi går videre herfra, så kommer nogle svære hold, og vi skal møde. Men jeg er optimistisk. Jeg begynder også at gå godt med Swansea, så... Så der er ingen tvivl om, at optimismen den er her. Den er her. Jeg tror, jeg godt kunne blive fyret for Iran, hvis at, jeg ikke går videre fra den her kvalifikationsgruppe. Det skulle være en meget overkommelig kvalifikationsgruppe, faktisk, synes jeg. Så når man lige ser modstanderne har spillet mod dem, så burde det være noget, vi kan spille mod. Nå, Indien spiller i lyserød, må det være. Ui, skud fra Indiens side. Spiller på hjemmebane. I Teheran, hvor nu har hjemmebane, ja. Så god temperatur, 32 grader i oktober måned. Det er jo ganske fornuftigt. Så ja, vi har fået 10 skud allerede i kampen, 3 på mål. Indien har ikke haft nogen på mål endnu. Så nu skal vi bare have nogle mål ind. Så er der, kom så videre ud til Mohammedi. Og der er mål, sådan der. Det er blevet selvmål af Babu Thakur. For der var India. Så super. Nu har vi 12 point. 4 vundet kampe ud af 4 mulige. Det er jo fantastisk. Og der er en opfølging fra Saman Godos, som scorer til 2-0. Ja. Det er da fantastisk. Og, tæt på et mål. Udmærket skud på mål, må man sige. Så er det Mohammed indover, og der er ikke nogen til at samle sig rigtig op derpå, og parerer ud til et hjørnespark. Så er det Hai Safi. Nej, der sker ikke så meget mere med dem. Ja. Fører 2-0. 20 skud i kampen. De er ikke gode til at ramme mål, lad os sige sådan. 2-0 føring. Jeg er meget tilfreds. Vi fortsætter. Jeg ved ikke om vi kan nogen indiske fodboldspillere. Jeg tror aldrig jeg har hørt om nogen. Lige umiddelbart. Det skal være ærlig om. Hov, vi har en lille skade. Potentielt lårskade. Ah, han skal nok ud så. Navid Naziri skal ind i stedet for, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad han er for en type spiller, men det skal nok gå. Kom så. Kamara.
Nej, pres. For langt mere. Kom så. Hvad ser vi? Hvor det er tæt på. Og der er mål. Sådan der. 3-0. Ja, vi cruiser ret godt gennem den her kvalifikationsgruppe, det må man sige. Et mål er gået ind. Vi scorede 14 mål. Det er jo fantastisk. Sindssygt fantastisk. Jeg tror, vi prøver at se, om vi kan spare lidt spillere nu. Nogle spillere, der er trætte, og som jeg tænker, vi godt kunne bruge i næste kamp. Jeg tænker, det er bedst bare at få skiftet nogle spillere ud, og så få bringt nogle andre i spil. Det kunne være, at vi havde nogle debutanter imellem. Det har jeg faktisk ikke lige undersøgt. Qatar, det lægger 3 point efter os. Det er dem, der lige hele på os. Det er Qatar og mig, der skal afgøres imellem. Nu møder vi Qatar i næste kamp. Og jeg tænker faktisk, hvis vi vinder den, så ser det rigtig, rigtig godt ud. Kom så. Få den væk. Videre frem. Sådan der. Og der sker ikke så meget mere. Jeg tror, hvis det er snart det. Der er 20 sekunder tilbage. Den ekstra tid. Sådan der. Vigtig sejr. 3-0 over Indien. Bundrutineret kamp. Som vandt her. Fantastisk. Fantastisk. Næste kamp er så mod Qatar. En lidt anden modstander, tror jeg. I og med, at de ligger nummer 2 også har vundet nogle kampe. Så det bliver en spændende kamp. Forhåbentlig kan vi allerede sikre vores videre kvalifikation i den her kamp. Nu må vi se, hvordan det går.